Hej og velkommen til den her video. Den her er lidt dårlig kvalitet, men jeg håber stadig, I vil nyde den. I dag der skal vi kigge på mit fyrværkeri igen i år. Det bliver lidt spændende igen. Så selvfølgelig, der skal vi have noget junior. Så jeg har lidt blandet. Jeg har junior attachement med lidt forskellige. Jeg kan lige tage det hele op hver for sig. Først har vi en flowerpot fontæne, og så har vi et par stykker, altså nogle store blitz, tror jeg det er. Og så har vi en stjerneskud, som skulle være et romerlys med 5 skud. Og så har vi 4 sådan nogle chrysanthemum fontæner. Den glæder jeg mig lidt til at prøve. Og så har vi selvfølgelig aftenfontænen, en gejser. Det er den største fontæne, vi har i år. Så planen var, at vi skulle have haft en fyrkat, men vi gad ikke lige alligevel. Og så har vi det her Joker-sortiment, hvor vi så har lidt forskelligt igen i år. Nu kan jeg lige hurtigt se. Det første vi har, det er Hvirvelvind for T. Hansen. Og så har vi nogle monsterlys for Bilka. Og så har vi en helvedesmasse heksehyl for Bilka. Og så har vi nogle crackling balls for Bilka selvfølgelig. Og så har vi en masse små blitz for T. Hansen. Og så har vi nogle ildringe. Og så har vi sådan nogle små crackers, hedder de. Jeg er ikke sikker på, om det er en fontæne eller hvad det er. Skal jeg lige sige krudt i? Okay, der var 14 gram krudt i gejseren, og der var 15 og 14 i flagpotten. Og de her små cracker er der 3,9. Heksehyl, det ved I nok alle sammen, de der 0,8 gram. Jeg ved ikke, hvad der er i dem her, fordi der ikke står noget tekst på. Og så i monsterlysene er der 1,6 gram, og i hvirvelvindene er der 2,4. Så har vi nogle jordsol fra T. Hansen med 1 gram krudt i. Og så har vi nogle snoretoppe fra Bilka med 1 gram krudt i. Og så har vi nogle søde små jordsol fra T. Hansen. De er bitte små, og der er ikke tekst på, hvor meget det er. Så har vi i år noget af nyt, jeg skulle prøve. Jeg vil gerne prøve nogle jumping jacks, så dem har vi fået i år. Og de ligner sådan nogle crackers ude af pakken. Og i dem her er der 1,9 gram krudt i. Og så har vi en masse mini crackling igen i år. Vi har nogle monster crackling, jeg ikke lige har taget ud af pakken, og det vil jeg helst ikke. Det var det for junior i år i hvert fald. Fordi at det var ikke så spændende med junior i år. Alt det kostede lidt for meget. Og den her fik jeg sammen med en anden en. Jeg prøvede bare lige det hele i en. Og så går vi til Hansen igen, hvor vi har en tidevandsraket med, hvad skal vi se, med 45 gram krudt i. Det er utrolig meget i sådan en lille raket. Og så har vi selvfølgelig det store, vi lige skal have nytårsaften. En borebombe, er det ikke vildt alle sammen? En borebombe! Det er jo det vildeste af det hele. Puff! Det er vildt, ikke? Og så går vi frem til det større, lidt større. Så har vi en stor raket mere, der hedder Rocket 7 for Fireworks. Den er for Fagland, og der er, hvad skal jeg lige se, 63 gram krudt i. Det er fandme en ordentlig klokken 12 raket, ikke? Og det er lige, og så er den bare så fløjet så højt op, vi ikke kan se den mere. Ja, det er jo fedt. Hvorfor køber man det? Nok fordi jeg havde rådet, men ja, I ved, hvad jeg mener. Så går vi til det lidt mere småt, hvis man kan sige det sådan. Det er nogle akvatraketter. De er sindssygt pæne, selvom de er så lille. Altså, det er min pegefinger, ikke? Og i hver af dem her er der 12 gram krudt i.
Nu hopper jeg lige ned til det næste, fordi I gider nok ikke at se mig rulle på min stol. Og så har vi min raketter. Har I nemlig til at sige sådan en raket her? Er de ikke vilde, ikke? Det første vi har, det er en Romantic 1. Og det fede var 100 kroner for 6 af dem her. De er faktisk fucking pæne. Og i den her er der 35 gram krudt i. Og det er det samme med, nu skal jeg lige hurtigt se, toeren. Der er også 35 gram krudt i. Og det er fedt. Nu kommer vi frem til lidt af det større. Så nu tænker jeg, at vi lige går frem til næste største. Ja, det gør vi. Og den næste ting, det er selvfølgelig et lille batteri. Som I nok kan se, hvis I lige ser toppen, så kan I nok se, hvor den er fra. Det er selvfølgelig Ming-sortimentet. Ming-ting fra T. Hansen, som er et skybombebatteri med 16 skud i. Og det vildeste, der er 203 gram krudt i den her lille satan her, mand. Det er vildt, ikke? Og som sidste år, så skal vi jo have nogle billige ting også, så vi kan nok se toppen her. Her har vi 2 Dramatic batterier igen i år. Sidste år, der tog vi også 2, så vi skulle lige have det igen i år. De er seriøst fine. 30 farverige bomber for 80 kroner. De er steget lidt i år, men det er stadig pengene værd. Og i dem her er der 187 gram krudt i. Så fyrer vi det lige hele af. Og så var vi lige stadig i Fagland, og så købte jeg et til batteri, jeg lige skulle prøve i år, fordi de kostede 100 kroner. Det var på tilbud, og der skal vi prøve det her Apache batteri, som ligner et eller andet, man kunne købe i Hjem og Fix. I den her er der 25 luftbomber i med 170 gram krudt i. Og nu går vi frem til det store og det sidste. Noget af det sidste i hvert fald. Ja. Og så det aller sidste batteri. Det er selvfølgelig et dejligt stort Red Power batteri med 49 skud i. Den var så pæn, jeg ikke kunne lade med at købe den. Til 129 kroner er det seriøst bare helt vildt meget. Det er værd. Det er 388 gram krudt i den her lille satan her, ikke? Men det slår ikke noget af det største, vi har. Der er nok lidt mere. Det finder I ud af nu. Ja. Yeah. Alle fyrværkerinørder, I skal seriøst have den her. Det er alle pengene værd. 219 kroner for Fireball. Jeg skulle lige prøve noget nyt, og jeg vil gerne have nogle raketter. Så jeg gik ind i T. Hansen, og så købte jeg fandme Fireball. Vi starter med Fireball 2. Eller skulle man starte med Fireball 1? Det tænker jeg nok, man lige skal. Okay, så starter vi med 1'eren. Det er på 23 gram, og den har en rød trickling rain. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg siger effekterne, men nok fordi der ikke er noget forskel. Den her er der også 23 gram krudt i. Og der er røde perler, blue perler og hvid glitter. Nok noget af det samme i hver. Så kommer vi op til Fireball 3, hvor det er en chrysanthemum persil rød stjerne. Og i den er der så, nu skal jeg fandme se, 45 gram krudt i. Og det er det samme med 4'eren, der er der 45 gram krudt i. Og så er de store kugleraketter. Det var nok mest på grund af dem, jeg gerne vil have det her. Fordi, altså, det her det er den største. Og det er noget af en bas. Der er mere end i den store Rocket 7 derhenne. Der var faktisk 1 gram mere i den her. Er det ikke vildt? Jo, det er det. I den her er der snart 69 gram krudt.
Og det er seriøst vildt. Med en brokade, en krone med røde og blå stjerner. Så skal vi lige hurtigt se. Skal jeg lige hurtigt have den ud igen. Uden at det hele knækker. Så kan I lige hurtigt se det. 1'er, 2'er, 3'er, 4'er, 5'er. Nå, det der er en 6'er. En 6'er. Så det var mit fyrværkeri for i år. Jeg håber, det var lidt mere spændende end sidste år. Altså, jeg har også den hundepropper og nogle hundepropper og nogle stjernekaster og knaldperler, men det er ikke så spændende, som alt det andet har været. I alt har jeg brugt lidt over 1300, så det er ret mange penge, og derfor vil jeg sige godt nytår til jer alle. Jeg håber, I får et godt nytår og får en masse krudt, I gerne vil have. Jeg håber, I får mere end mig og får noget, I gerne vil have, som ser helt vildt fedt ud. Skriv ned i kommentarerne, hvad du får i år, og så kigger vi på dem, og så ser hvad dig, der er bedst. Vi ses i næste video. Hej, hej. Bye bye. Skriv ned i kommentarerne, hvad I får til nytår. Vi ses til næste år i 2023. Jeg håber, I kan lide den her video lige så meget, som I kunne lide den anden. Husk at smide et like og abonnere til kanalen. Det vil gøre mig rigtig glad. Og så vil jeg lave meget mere fyrværkeri-videoer til næste år, hvor vi bruger lidt flere penge, håber jeg på. Og så ses vi til næste år, hvis jeg ikke når at lave en video inden. Kun hvis jeg laver en video inden, så er det fordi, jeg måske har fået noget fyrværkeri i julegave. Men det er kun en lille bonusgave til jer ude, hvis I godt kan lide den her video. Vi ses i næste video. Hej, hej. Godt nytår.